kukkussut den makimittok ekservis smik og ratiga. Som jeg ser det, så er hovedfejlen nok... Kukkun ammut akisussasstut den makinis nakattar ja kattok isumakappunga. Nynynyt ätlen ministeri ja kaffiop aammadu inusti sasjon ammut. Akut se kaffiop näädä kaffik pivät. I mange dage den magikisse misuri op inger slanger nu at give sig fraktor. Men fordi sådan en sag som denne her jo er kæmpestor i Grønland. Ammer det sådan her, kan der altid nu nogle penge aftræt til dit lov. Kan der altid nu nogle rutter skaffen ned med din navn og slående sag, når du så din rapport. Der kunne sin næse til lov, der man bis mange dage. Når jeg fik at tage lov af Grønland, ni penge aftræt til dit nu lov, så sin nævne, når det er sagt op, er jo sådan at du rettipper. Jeg synes, det er så beklageligt, at man ikke har... Så det er knæt, der gør faktisk en nyt dame, bing af trætisok. Og har du dog også andre med kænet, sidder der andre med, og med du andre gange skræmmer dem, og du er sådan ikke, det er som at sige tunnet, til hun min rassinne, og med der er jo sådan, at du så, i som rappunger.